sammen, og glædelig anden adventskalender. Og ja, jeg har taget en lille fin nissehue på. Jeg ved ikke, om I kan se den. Ja, og den vil jeg så have på i dag. Og jeg skal lige hen og hente de gaver, jeg fik i advent, for vi skal lave et andet advent. Hvad jeg fik. Jeg fik nok ikke så meget, så videoen kommer ikke til at være så lang. Ja, og vi starter. Okay, det første jeg fik, det var den her nissehue. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Der står ikke en dyt. Men jeg tror, den er fra Brugsen, eller de steder der. Og så er der en normal spænd, der er lige med fast. Så kan man åbne. Og ja, op i hovedet. Ja, okay, jeg har lige rettet dem, hvis det er fint. Og jeg lyder lidt forfærdelig, fordi jeg er snotnæset. Ja. Og den anden ting, jeg fik, det var nogle elastikker, der er 12 elastikker fra Smuk i en eller anden butik. Mærket hedder Smuk bare. Og de koster så 20 kroner. Og ja, det var jeg rigtig glad for. Så det næste jeg fik, det var en eller anden trøje her, hvor der står Lucky. Jeg ved ikke, om I kan se det. Og der står heller ikke, hvor den er fra. Jeg tror, den er fra M&M. Jo, her står det. Den er fra M&M Girls. M&M Junior. I størrelse 146 til 152 cm. 10 til 12 år. Og her kan man se, hvad den koster. Eller, nej, det kører så ikke alligevel. Ja. Ja, det var det. Min video var ikke så lang, det ved jeg godt. Det er fordi, at jeg har lidt travlt her fra søndags. Ja, her, når det er søndag. Så ja, jeg prøvede bare at vise jer det, jeg fik i advent. Og ja, det blev jeg glad for. Og ja, så siger vi hej hej!